going underground. Underground. Don't do it. It's a trap. Sindssygt fede skilt, Campen Lock-skiltet er. Og lige herinde er der det område, der hedder Horse Hospital. Det er super turistet. Der er sort af mennesker. Men det er pissehyggeligt, og vejret er fantastisk. Så, og så er der rigtig mange små madsteder, Olsen. Det er det, der foregår. I'm a Bobby girl in a Bobby world, like a fried stick. Thank you. Please come back when you're hungry, okay? Please come back when you're hungry. Can I get the ticket to try, please, boys? Anybody want to try? Come back anytime. Sidder inde i Horse Hospital, vi har lige fået endnu en latte. Det har været en af de helt store missioner på den der tur, vi skulle drikke rigtig meget latte. Det klarer vi fint. Og nu har vi lige været igennem med det her madmega, som jeg har set. Det er sindssygt billeder af bare mad fra alle mulige verdener. Altså, det føles lidt som at være i syd. Men det er vi. Vi er i camp. Olsen, hvor længe har vi kendt hinanden? Ja, lidt over to. Hvor mange øl har du set mig drikke? Nu er det varmt, og der var nogen ved nabobordet, som havde bestilt en cool corona. Jeg kunne ikke nævne det. Så nu skal jeg have mit første øl i... Jeg ved heller ikke, hvornår jeg drak den sidste, inden jeg lærte jer at kæmpe, men så skal vi ikke skåle. Jo. Det her, det er et stort øjeblik. Skål, Olsen. Skål. Skål. Cheers. Så indtil videre har det været rigtig, rigtig fint. Og hotellet? Det er også rigtig, rigtig fint. Det er dejligt. Skal det også være til den pris, vi giver? For det er forholdsvis peberet. Ja, men det må man sige. Det er det her, vi er. Vi er på benene igen. Det er sindssygt. Sorte mennesker har været stadig fantastisk. Nu skal vi op igennem det her, og hvis man kigger, så kigger den vej, så ligger der bare den ene lille båd efter det andet. Og det er været 27 grader. Du havde en anekdote til det der Horse Hospital. Jamen, Horse Hospital, det var bare det her sted. Man kan se, der står 1854 på skiltet. Og det var selvfølgelig dengang, hvor man i London brugte hestetrukne køretøjer til alt muligt. Og gang med, så kom hestene til skade, og så havde man det her sted i kæmpen, hvor hestene kom ind og blev plejet og gjorde det ordentligt igen. Og det hedder Horse Hospital. Og i dag er det så et marked. Fantastisk område. Vi landede i Staples Market i Campen Lock Market, som er en del af Horse Hospital. Det er det, jo, som navnet antyder, de gamle stalle.
og der er alt muligt. Vi står ved siden af noget sæbeværk, der dufter helt sindssygt. Og så har vi lavet vores første køb. Pigerne er meget imponeret over, at det var drengene, der handlede først. Vi tænker, at den her skal bruges til at starte vores vlog med i fremtiden. Vi kigger på det, og så tænker vi, at det bliver en del af vores stil og vores image. Den er ret fed i hvert fald. Mine fodballer ville ønske, det var anderledes. Selvom du har masseret dem i dag, skat. Det vil godt få med på videoen, fordi det var faktisk meget sødt af dig. Og så faldt jeg i søvn. Så vi kan konstatere, at sådan en massage hos os, det er ikke sådan noget, der kommer til at henlede videre ikke, til noget det andet. Det bliver da bare... Så snorker jeg bare i stedet for. Ding! Prøv at fortæl, hvad du lavede kl. 19.15, da vi var nede og ryge en cigaret. Jeg ude en lobstermål bag min bedste kammerats ryg. Hvad? Har du bollet udenom med en lobstermål? Ja, men det var ikke verdens bedste knat, vel? Nej. Det er, hvad den kostede. Den kostede 12 pund. Og så får du det i, det er jo ikke en roll, det er jo falsk markedsføring. Det er 2 stykker toastbrød. Med noget hummer, blandet med noget reje, tam-tam ned i det. Den fylder sådan her, til 12. Jeg ved hvad, så tror jeg, at jeg skal springe over, du. Ja. Jeg er da ikke mere, at give 12 kroner for det, men det var ikke helt åndssvagt. Der var 2 skiver af gulvet, og 1 tomat, og så var der noget plus. Som man havde forventet. 500 gram i hovedet, og der er ikke andet, der var væsnet i bolden. Det var skørt. Nej, det er bare fordi, det er dig, der snakker, men du filmer mig. Men det er fordi, du er vant til det jo. Se selv. Så det er meget bedre, det der. Fortæl, hvad det var for noget blut, der var. Hvad var det for noget blut? Hvidt blut, der er sådan noget udefinerbart. Noget, man overhovedet ikke... Noget kåsehageragtigt noget. Ja, overhovedet ikke. Det er ikke det. Det var en kåsalat hummer. Prøv at se fra, at kåsalat ikke laver hummer. Jeg var simpelthen så skrubt sulten, efter jeg redigerede alle de dejlige film. Det vil sige, at i virkeligheden har du ikke bolden udenom. Du har bare taget en på holdet. Ja, ja det var... Det er ligesom at prøve at stikke af på cykel, og så smutter begge fødder på pedalen. Det er så mig, der tjekker ud herfra. Jeg har bestilt en terminal cola, har jeg lige lært det. Så nu skal jeg bare vide, at jeg gider ikke mere. Jeg kender mange søde mennesker. Det har været dejligt at kende jer. Der er et par ting, jeg bliver nødt til at afklare. Den ene ting er, ja, det er den samme skjort hele tiden. Jeg ved det godt. Jeg havde ikke fået taget helt nok kort af med. Jeg lover dem ved at friske op med noget deodorant, noget pissegyr. Det er du hver gang vi er tilbage på hotellet, fordi jeg er den samme skuld. Noget andet er, hvad mere vigtigt er, at i går der fik vi en latte. Og vi filmede det, det var rigtig godt, og du kommer til at se dem lidt. Undervejs lavede jeg et lille interview med Olsen, fordi jeg spurgte ham om, hvad det var for noget suppe, han drak. Og det var ikke suppe, det var kaffe. Det var et virkelig, virkelig sjovt interview. Der var bare ikke noget lyd. Men du skal ikke snydes for billederne, fordi... Det var den mest opfindsomme latte servering, vi har fået på turen endnu. Ude lidt nye, og så fik jeg den her udover. Ja, den er varm. Er det en af de varmeste kaffelatter, vi længe har fået, som er varme? Vi sidder og kigger på en mand. I førte en... En Chelsea-trøje, en blå Chelsea-trøje, og så dribler han lidt med bolden. Han er omkring 60, og Bundesliga hår. Og det er jo fint nok, men det er bare sådan noget, men nogle gange så kommer man til at tænke på, hvordan det er, at folk når frem til det her, ikke? At han bor et eller andet sted, og så har han sagt til sine venner, jeg kan ikke i aften, fordi... Nu skal jeg ned på Leicester Square med min fodbold og med Chelsea-tøj. Altså, han har også shorts på. Og så skal
drible. Han er sikkert en sød fyr. Og måske engang har han været lige ved at få en professionel fodboldkontrakt. Men nu har han så besluttet sig for, at det er en slags forretning. At stå på Leicester Square og jonglere med bold. Og jeg vil bare gerne have været der den morgen, hvor han har siddet ved køkkenbordet. Og tænkt, hurra, nu ved jeg, hvad jeg skal bruge mit liv på. Jeg får mig noget top fisen Bundesliga. Der er ikke roser herovre fra det her. Nej, på vand. Nu er det ikke. Jeg vil glæde mig til, at du har faldet ud af brugt dit liv. Jeg vil glæde mig til, hvis du fik sådan noget hår, der kunne gøre det der. Det vil jeg seriøst arbejde med. Ja, nej. Bundesliga over, der er vi om. All in. Turisme. Nu skal vi på sightseeing-tur. Det bliver fedt. Jessica, something's wrong. I waited up. On my feet, where will you be? Flickering for memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide, hide with me, hide with me, hide with me. Come and hide, hide. Meget fin måde at tilbringe sådan en lørdag formiddag på. Ja, at køre lidt rundt i byen. Jeg kan se lidt af... Det kan godt være noget til vind. Ja, der kan godt være kommet nogen med nogle små kolde drinks og noget. Ja. Det er det her. Det har der ikke været meget af. Men altså, brug den på det der. Vi lytter på en stund. Ja, det er rigtigt. Omkring hvad Tower har været brugt til? Ja, det er det. Vi er lige ved Tower. Tower, det ligger lige derovre. The stars are bright, they call you up just to hear your voice on the machine. Nothing will be like it was, but you will always be my first choice, just as it seems. Ronnie Scott's, legendarisk spilsted. Hey, Frith Street i Soho. Ligger det derovre. Klassisk. Ikke at vi har været der, så jeg kan ikke give nogen førstehåndsberetning, men Fugum legendarisk spilsted, der har ligget i rigtig, rigtig mange år. Og som vi er enige om, at det ville være, hvis man vidste, at der var noget musik, som man virkelig ikke godt gad, så tror jeg, det var en fed oplevelse. Det er i hvert fald, hvad man hører, men at vi må tage dem på ordet. Sidste aften i London. Vi har været ude for at lede efter et sted, hvor man kan få en kop kaffe. Der er simpelthen så mange steder, hvor man kan drikke sig lam. Men man skal åbenbart have en speciel tilladelse for at få lov til at servere varme ting efter kl. 11. Så, og det kogende er det så, at det sted, vi fandt, der er åbent til 1, det ligger lige ved siden af vores hotel. Hvis du skal gøre status, hvad er den til at få? For lidt drone. Det er ikke muligt at flyve med drone i London, som helt vanvittigt. Fordi den dag, vi har planlagt, at vi skulle flyve drone, der har de valgt at holde London Marathon selvfølgelig. Og det kan man ikke gøre noget ved, på trods af, at jeg gerne ville. Men du fik jo ikke set Mamma Mia. Hvordan har du med det? Har jeg det faktisk okay med, det må jeg sige. Det sidste var til musical, det var Shubidua musical.
da jeg lukkede mine øjne efter 13 minutter inde i første akt. Så jeg er ikke nogen musicalmand, det er jeg ikke, nej. Men vi kom forbi det teater, hvor den spillede, så vi var sådan set. Vi var næsten der. Det er som næsten som at være der. Fogels mener, at det er simpelthen en skam, at vi ikke er noget. Dorte, tror du ikke, der findes sådan noget musical Tinder? Jo. Jo. Finde en rejsekammerat. Ja, det er rigtigt. Jeg søger musical. Man. Så kommer der alle mulige musical plakater op, og så swiper man til højre, ja. Hvis man gerne vil. Så vil jeg godt finde en Mamma Mia rejsekammerat. Det er hermed sendt videre. Vi står her i teaterdistriktet og kigger på John Gielgud Teater derovre, og Apollo Theater derovre. Det har været en god tur, og vejret er fantastisk igen i dag. Det er søndag, og byen er forholdsvis affolket her. Men der løbes London Marathon et andet sted i byen, så der er formodentlig andre steder i London, hvor det er rimelig vanvittigt. Men det har været en dejlig tur. Nu venter hjemrejsen. Og så kan man stå her og sige, alt det man ikke lige nåede, det er altid meget. Det er fedt nok at have en undskyldning for at komme tilbage til London. Man har altid lyst til at komme tilbage til London. Nu skal vi lige lade vores øjeblikart med monies, så vi kan komme til Heathrow. Og på massen der køder hele butikken? Nej, vi skal bare tage det stille og roligt, så vi ikke laver nogen fejl. Fordi der er ingen grund til at stresse. Så skal du lige røre igen med din første gang. Kom så! Med sådan, jeg ved godt, vi ikke må filme i det her, men vi gør det alligevel. Vi fik jo ikke lov til at flyve med dronen. Lige nu er din kone i gang med en større gennemsøgning. Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad hun har taget med. Men jeg fik til gerne en ny ven i security, fordi jeg var venlig. Jeg fik ros i security, fordi jeg sagde til manden, at han var i gang med at kropsvisitere mig, at jeg godt kan lide at få et kram. Så sagde han til mig, at hvis bare alle passagerer tog det ligesom mig, så var det bare nemmere at være ham. Så ja, det kan være et godt tip i lufthavnen for at være venlig, fordi det er for helvede deres job. Det er sgu meget dejligt. Det er dejligt at være ude. Det er dejligt at komme hjem. Abonner, like, del. Det bliver vi glade for. Og vi bliver ekstraordinært glade for, hvis du deler direkte fra YouTube, i stedet for at dele vores opslag på Facebook. Så sker der bare noget mere for os. Får vi noget mere traction. Og det vil vi gerne have. Og så laver vi noget mere. Men nu synes jeg også var. Nu er det slut. Nu kommer der ikke mere blot den på den her. Så kan du vinke ud? Ja, 3 dage. Det er lige det på os. Farvel. Finder vi på noget andet næste gang? Dubai? det bliver Dubai. Der er bare så varmt. Dubai skrev det, de går. Dubai.